Det her er video nummer 7 i vores øh, grammatikforløb og øh, den her video handler om genitiv øh, og gennemgår materiale fra Færdigstøvsuren side 61-62 øh, Videoen vil introducere genitiv, det grammatiske område genitiv øh, Videoen vil fortælle noget om hvordan genitiv fungerer på engelsk og til sidst, hvad typiske genitive fejl er, og hvordan man retter dem. Genitiv er latin og svarer til det danske ejefald. Det bruges til at udtrykke ejerskab. For eksempel, min brors bil er rød. Altså, bilen tilhører min bror, min bror ejer bilen. Øh, men det kan også forstås øh, lidt bredere øh, Det kan bruges til at udtrykke Skal vi sige sammenhæng Eller tilhørsforhold I, i, i mere generelt forstand For eksempel talens tone Var meget optimistisk øh, Der kan man jo ikke Altså en tale kan jo ikke eje en tone Men øh, Tonen Hører jo til talen under alle omstændigheder øh, på dansk markeres det ganske enkelt ved at sætte s på substantivet, øh, eller på det personlige pronomen, altså hans, hendes, dens, dit. På engelsk er genitiv en lille smule mere kompliceret. Øh, det kan dannes på to forskellige måder, øh, men det kommer ind på, på situationen eller sammenhængen. Øh, den ene er såkaldt apostrof genitiv. My brother's car is red. Um, mens den anden er den såkalt so of genitiv. The tone of the speech was uh, very optimistic. Først, apostroph genitiv, uh, bruges generelt om personer og andre levende væsener. I ripped my best friend's favorite dress. Der tilhører kjolen jo Min bedste ven. Uh, the cat's eyes are green. Og uh, Bobby's favorite drink is coffee. Uh, man skal være opmærksom på, hvor apostrofen skal placeres. Uh, Ord, der ikke i forvejen ender på s, tilføjes apostrof s. The boy's bike is old. Boy i ental slutter ikke på s i forvejen og skal derfor have apostrof plus s i genitiv. Mens ordet allerede ender på s, the boys bikes are old, der er boys i flertal, hvilket vil sige, der er s på i forvejen, og derfor tilføjer man kun apostrofen. Its er genetiv, altså uden apostrof. Uh, the dog chased its own tail. Mens its med apostrof, er en sammentrækning af it is. It's going to be a good day. Så der skal man igen være opmærksom på, at apostrofen sådan set virker modsat. Apostrofen i it gør, at det ikke er genitiv. Of genitiv bruges øh, om ting og begreber. The roof of the house needs to be fixed. The rules of American football can be confusing. The growth of the economy has been very impressive this year. Um, man kan altså ikke sige the house's roof, eller American football's rules, eller the economy's growth. Så so det vil sige, at en typisk genetivfejl kunne være, at uh, de to former for genetiv blandes sammen. The car's headlights stopped working, eller the headlights of the car stopped working. Sådan skulle det Apostrofen kan også placeres forkert. My mother always has to clean up my two brothers rooms. Der skal apostrofen jo være efter s'et, fordi der er to brødre, altså flertal, altså slutter det på s i forvejen. Og de to it's kan man også nemt komme til at forveksle. It's been a good day, altså en sammentrækning af It has, ikke nødvendigvis altid it is, øh, der skal apostrof i. Og lige sådan omvendt, the project has caused problems since its beginning, øh, der skal man ikke have apostrof, fordi det netop ikke er en sammentrækning. Og til sidst, så kan man altså godt blive en smule forvirret af det her med de her apostrofer. Øh, og dermed kan man komme til at indsætte apostrof i ganske almindelige flertal. She hated the other girls. Det er jo ikke genitiv. Der er jo ikke noget ejerforhold der. Så derfor skal der ikke være apostrof. Så for lige at opsummere. Genitiv eller ejefald bruges om ejerskab eller tilhørsforhold. kan danse på to måder på engelsk. Apostrof Genitiv ved personer og levende væsener, og ved ting og begreber. Og de typiske fejl kan så altså være, at man kommer til at pytte om på de to former for genitiv. Øh, apostrofen kan man komme til at placere forkert, og så er der de der to ets. Og til sidst genitiv og flertal er ikke det samme, øh, og apostrofen skal kun inkluderes i genitiv.